Her skal vi se, hvordan man kobler sig på et nyt Wi-Fi-net, hvis man nu er kommet et andet sted, end man er derhjemme. Man trykker først på knappen med alle programmerne, eller appsen, som de jo hedder. Finder knappen med indstillinger. Trykker på trådløst og netværk. Trykker på Wi-Fi-indstillinger. Så skal man finde, hvad netværket det hedder, og trykke på det. Der var så tilsluttet. Så skriver man adgangskoden, som man har fået at vide. Er man i tvivl, når man skriver rigtigt, kan man lige trykke her og sætte flueben. Trykker på klar-knappen og på tilslut-knappen. Og kommer man på, så kan man se det på bølgerne heroppe. Det betyder, at man er på Wi-Fi-net. Og det var det.